Hej alle sammen på bloggen. Nu har jeg startet den her nye blog, fordi jeg kan bedre lide designet på Blogger Stilllight, og jeg kan også, jeg havde blogspot før, og jeg synes ikke det var særlig pænt. Jeg kunne ikke rigtig få det til at få noget pænt noget, så jeg har simpelthen valgt at bruge Blogger Stilllight. Hvilket jeg synes er super smart. De også har tilladt at gøre det for os civile personer. Jeg ved ikke hvor lang tid de har gjort det, men jeg synes det er super smart. Anyways, så laver jeg et tag på grund af, at så kan jeg også lige lære mig det igen. Medmindre der er selvfølgelig ikke, hvis der er nogen, der læser med. Hvis I læser med, må jeg meget gerne kommentere, men jeg ved det ikke, hvad. Anyways. Min alder. Jeg er 16 år. Hvor går du hen i PT? Jeg går på Vium Gymnasium. Første K. Ja. Jeg føler mig helt lille, når jeg siger det bare sådan, alle jeg går i 2. og 3. Jeg har en uddannelse, jeg står bare sådan her. Okay, vi skal gøre den her kort, skal I få dig. Ryger du? Nej. Drikker du i weekenderne til fest og sådan noget? Har du nogle tatoveringer? Nej, jeg er 16, så det må jeg ikke. Ej, jeg vil rigtig gerne have en, og jeg har blevet lovet en til jul. Ja, utrolig brede skuldre, hold da kæft. Shit, nu gik det lidt hurtigt her. Din bedste ven. Jeg har 3 bedste venner. Nana og Ane og Julie. Jeg elsker mig over hele jorden, og vi har været venner i sådan, vi laver alt sammen, det er sådan 4 kløver. Status. Completely single. Der er ikke noget der. Så til turn on. Læber. Sådan nogle. Læber. Super sexet. Så til turn off. Skaldet. Jeg kan ikke det der skaldet. Det går ikke noget. Yndlingsfilm. Ringenes Herre. Og Star Wars filmene. Hvad laver du i fritid? Går på gymnasiet. Gamer. Det er for meget. Sammen med veninder. Lektier. Rigtig mange lektier. En du savner. Derp. Min definition på den perfekte date. Det må nok være, altså jeg har været på mange forskellige dates. Dog med den samme person. Dates. Jeg var 16 og 15 der. Ja. Men altså, jeg har været sådan biografen og restaurant og biografen. Rigtig mange gange i biografen, og sige på den måde. Og der er jeg så det mere typen, der hellere vil være hjemme og se en film. Og så bliver der noget mad til mig, eller jeg laver mad til personen, eller et eller andet, jeg synes sygt hyggeligt sådan noget. Men ja, en hyggelig hjemmelavet maddate. Ja, det synes jeg bare er super hyggeligt. Så hygger man hele aftenen, der film og alt muligt. Beskrivelsen af den person, du er forelsket i. Okay, sød, flot, sådan lidt speciel, dejlig, frustrerende, irriterende, sindssygt sød. Hej, hvis jeg har sagt det, undskyld hvis jeg har sagt det. Ja, jeg har ikke lidt mere, jeg er ikke sådan super lover, men jeg sådan, kan godt lide med det sådan stressende og lang historie. Hvad havde du mest ved at gå i skole? Eller hader du? Okay, lige pisse går på gymnasiet, ved jeg, det kan også betegnes på skole. Der havde jeg. Der er så fucking mange på det gymnasie. Ej, jeg hader det ikke overhovedet, det er bare sådan super stressende og sådan noget. Og folkeskolen, der var det nok lærerne, altså, det var bare det samme lærer, eller ikke, vi havde den samme lærer til 7.000 fag, og her har vi det samme lærer til 1 fag, det er super rart. Hvad stod der i den sidste sms? Der stod, der stod
random alligevel, tror jeg nok. Hvad synes du, der er attraktivt ved mænd? Stramme bukser. Stramme sorte bukser. Altså de der store læber der, ikke? Altså ikke sådan en hipster-stil, men sådan en mere badass. Det lyder dumt. Men ja, det var lige det tech, og så ja, kom med kommentarer og sig, hvad I vil have. I morgen, der starter skolen igen, og jeg har lige haft efterårsferie. Så rart. Virkelig brug for, at jeg var syg og sådan noget. Syg her. Så det er super rart. Men ja, I må have en god ferie. Ses. Nej, I må sgu ikke have en god ferie, hvis snakker om. I må have en god fortsat uge. Jeg skal starte på gymnasiet igen. Jeg ved ikke, hvad I skal. I er fucking heldige, hvis I ikke skal skide. Vi ses. Hej.